Hej og velkommen til den her video. Tak fordi du endnu en gang har klikket ind på en af mine blogs. Og du ser endnu en gang, det kan også være det første gang du ser en af mine videoer. Hvis det er det, og du kan lide videoen her, og generelt bare godt kan lide at se blogs, så kunne det være rigtig fedt, hvis du havde lyst til at trykke på den røde knap herunder, som gør at du bliver abonnent på min kanal. På den måde, så kan du blive en del af familien her, og så skal jeg selvfølgelig nok gøre mit til at få skabt en masse underholdende content til dig, ligesom jeg også gør inde på min Instagram-profil, Nikita Harding, og det samme inde på min helt nye TikTok-profil. Så ja, husk endelig at følge med over det hele, hvis du ikke vil gå glip af noget. Og som jeg har sagt mange gange før, til jer, der følger fast med altid og har gjort det længe, tusind tak. Tak for jeres engagement. Jeg sætter kæmpe stor pris på det. Men nu er vi i gang. Det kunne godt ligne, at jeg sad i min stue en aften og startede den her video. Det gør jeg ikke. Det er simpelthen bare så efterårsmørkt udenfor, at man skulle tro det. I virkeligheden er klokken 09:09. Make a wish. Jeg har lige puttet Bjørk ud i barnevognen, og lige om lidt vil jeg gå ud og gå en tur med hende. Drengene og Henrik, de er taget afsted for længst til skole og børnehave og alt, hvad de skulle i dag. Men det er faktisk ikke en helt almindelig hverdag. Det er den 31. oktober, så det er Halloween! Det er noget, vi sådan er begyndt at synes har været lidt hyggeligt de sidste par år. Generelt så elsker jeg bare højtider. Jeg elsker alt, hvad der kan fejres. Alle muligheder for at gøre et eller andet ekstra. Min søster og jeg skal være sammen i dag, og Bjørk selvfølgelig. Min søster, hun er nemlig hjemme. Til dem af, som ikke ved det, så har jeg en lille søster, hun hedder Sille. Og der er ret stor aldersforskel på os, næsten 11 år, så hun er 20, så kan I selv regne ud, hvor gammel jeg er. Så hun er hjemme hos mine forældre, og der tager jeg så op med Bjørk her i formiddag. Og så har vi aftalt, at vi skal bage Halloween-kager, og vi skal lave et snackbord, og så skal vi se Halloween-film, og det bliver bare mega hyggeligt. Og så tænkte jeg, at det kunne være hyggeligt også at filme en vlog og tage jer med. Jeg går lige og gør klar og pakker pusletaske. Så fik jeg lige øje på denne her lille gave, jeg fik i går. Som jeg lige kunne vise jer, inden at jeg går hjemmefra. Mine forældre, de havde været til familiefødselsdag i København i weekenden. Og så havde de været ude at shoppe lidt med min onkel og tante. Så jeg fik det her juletræs ophæng af min onkel og tante. Hvis I følger fast med, så ved jeg, at jeg samler jo på alt, hvad der er spøjst og glimter og sådan noget til mit juletræ. Og så fik jeg også to ophæng af mine forældre. Den her lille sparkling ting med glimmer, macaroons, tænker jeg, det er. Og en virkelig ekstra støvle. Jeg har jo virkelig, virkelig mange juletræsophæng efterhånden. Alle mulige sjove ting. Og til dem af jer, som spørger, så ja, det er helt klart min plan at filme vlogmæssig i år. Jeg skal starte mit nye arbejde, som jeg ikke har afsløret hvad endnu, midt december. Så derfor så kommer jeg til at filme vlogmæssig ved, at jeg prøver at prefilme en del af det. Og så håber jeg, at det kan lade sig gøre. Men så skal vi i hvert fald nok se mere af alt det her julenåde. Men det var ikke jul, vi skulle i dag. Det var Halloween. Så er jeg kommet op til mine forældre. Min søster, hun lige ved at gøre sig klar. Bjørk, hun sover stadig ude i børnevognen. Og jeg fik lige handlet de ting, vi manglede. Og så købte jeg også lige nogle kiks til Bjørk, når hun vågner. Og så købte jeg to julekalendere. En til mine forældre, en til hver. De har så mange gange givet mig Henrik, og de køber altid adventsgaver til børn og sådan noget. Så jeg havde også lyst til at give dem noget i år. Jeg har faktisk også haft nogle andre ting med. Noget krømmel. Nogle muffinforme, og så sådan nogle små lys her med forskellige Halloween-figurer. Og så har jeg bare så sådan noget pynt liggende. Jeg tænker, at de her bliver mega festlige, og det er faktisk reklame, det skal jeg huske at sige her, fordi det er nogle ting, jeg har fået fra kagegrisen.dk. Dengang jeg bestilte hjem til at lave kager til Adams fødselsdag, der bestilte jeg også det her, fordi jeg vidste, at Halloween nærmede sig. Og som jeg sagde, så elsker jeg altid at lave et eller andet, når der er højtider. Og det er egentlig, fordi jeg har en rabatkode til kagegrisen. Den kan de skrive her. Den giver 5% ind på kagegrisen.dk. Og de har både sådan alt til kager og bagning og pynt, men de har også sådan lidt festpynt og sådan noget. Så hvis I skal bage til en fødselsdag eller en fest eller til jul eller whatever, så har jeg lige lagt et link til kagegrisen ned i beskrivelsesboksen. Jeg er jo ikke nogen hej til at bage, men det er min søster, og hun har faktisk lige fået den her også med alle mulige sjove ting, man kan bage. Og jeg tror, at hun bliver Adams helt, hvis hun laver noget af det her, for han elsker Harry Potter. Det her, det er vores familie kat Tas. Som har vi haft siden, hvor gamle var vi, da vi hentede ham? 2010. Du er gammel. Muffy er vågnet. Hun vil være med til at bage. Hun er en god lur. Åh, Muffy. Skal du lige vågne? Hvad sker? Sidder du fint der? Muffy får lige en kiks. Og Sille, hun er ved at gøre ingredienser klar.
Og ja, mamma. Og det er både planen, at vi vil lave bananmuffins og chokolademuffins. Og jeg er blevet sat til at hakke chokoladen. Vi starter med chokolademuffins, og jeg hjælper. Jeg har sat de her former op. Og så fandt vi lige i skuffen sådan nogle her mini-muffins-forme. Så kan vi lave små muffins og til Adams madpakke. Nu er den første, der er klar til chokolade cupcakes eller muffins. De er altså totalt klar herhjemme. De har købt Halloween Trick or Treat snacks til børnene, der kommer forbi. Ej, de er totalt nødt, de der små. Altså. Og vi laver bananmuffinsmuffling. Banan, ja, der var også en til dig. De har fået den sådan perfekte sådan runde top. Bananmuffindejen ser virkelig god ud. Det er faktisk det, jeg glæder mig allermest til. Vi får i hvert fald masser af kager, men vi har også mange. Ja. Næste bash. Vi har besluttet at farve smørcremen lilla. Vi har den første, som officielt er helt færdig. Og den, der blev pænest. Wow. Nu har vi lige samlet her. Fordi så på resten, så pynter vi bare med almindelig glasur og chokolade eller krymmel. Men der kom i hvert fald masser af kager ud af det. Og en hel bøtte mini muffins også. Baning har taget så mange timer, at vi slet ikke har noget at se film. Så det må vi gøre en anden gang. For nu skal vi videre. Muffin skal nemlig puttes til lur igen. Og så har Henrik hentet drengene, så jeg kan gå direkte hen og mødes med Abelone. Så vi skal med hen og hente Solvej i dagpleje. Yay! Og så lavede Sille lige en lille goodie bag, jeg kunne tage med til Abelone og hendes mand og deres baby. Der er også mini muffins til lille baby Solvej. Jeg har det her med til dig. Hej! Hej Solvej. Har du haft en god dag? Så vågnede Bjørk også. Så kunne hun nu at sige hej til sin bedste veninde. Så er Møffe og jeg på vej hjem for at spise aftensmad med familien. Og det er vildt, det ser lysere ud på kameraet, det er. Men nu har vi har sat uret tilbage. Det bliver bare så tidligt mørkt nu. Klokken den er 4:20. Sødeste lille. Det er blevet fredag, så ja, det er jo en del dage siden, de har bagt det med min søster og fejret Halloween med hende. Men det er faktisk helt bevidst, fordi at i dag, der skal Henrik til Halloweenfest, og jeg har jo lovet at hjælpe ham med hans kostyme og udklædning. Og derfor så tænker jeg, at det var i dag, der var god at vlogge videre, fordi så bliver vi lidt i Halloween-temaet. Men meget af dagen kommer også til at være lidt praktisk, og jeg har faktisk virkelig travlt. Jeg havde tænkt, at jeg skulle nå en del her i formiddag, men Maja Bjørks barselsrutiner har været vendt sådan lidt på hovedet, så ja, jeg har ikke nået ret meget, og jeg kunne heller ikke rigtig komme i bad, før Henrik kom hjem fra studie. Så nu klokken 1, og lige om lidt skal drengene hentes. Så Henrik og jeg og Bjørk tager ud og ordner en hel masse på meget kort tid, håber vi. Vi skal blandt andet hente rimelig mange pakker, fordi at vi har været i virkelig god tid med julegaverne i år. I hvert fald en del af dem. Vi skal handle ind. Jeg skal jo være alene med børnene i aften, og Henrik skal til fest, så jeg tænker, at jeg skal handle ind, til vi kan hygge os. Og så skal vi ud og skyde både billeder og video til Instagram. Det er aldrig godt at gøre under pres. Jeg har jo tit brug for Henriks hjælp, og igen, jeg er jo på barsel, så jeg har jo Bjørk hjemme, så det er altid sådan lige med at finde et hul her og der, hvor vi kan skyde content, især, særligt når jeg har lavet kampagner og sådan noget. Så ja, i virkeligheden så skulle jeg nok bare se at komme ud i bilen. Henrik, han er gået ud og sætte Bjørk i autostolen. Hej bloggen! Der er julesøsterne Grene. Det har faktisk været flot at have i vinduerne, ikke? Fordi jo. Det kunne man genbruge år efter år. Det er mega flot. Jeg skal filme noget på enten en café eller en bager eller noget, jeg skal bruge. Og der kan man jo ikke sætte sig uden at købe kage, og så er vi jo nødt til at spise kage. Øv. Så blev bilen lige fyldt op her. Ikke Møffe? Det er ret fedt at være i så god tid med julegaver. Det er børnejulegaverne, vi har styr på. Jeg prøvede også lige at få filmet de ting til Instagram. Det var ikke noget kampagne eller noget, det var bare til mig selv. Det var bare en idé, jeg havde. Og jeg tror ikke rigtigt, det blev sådan, som jeg havde forestillet mig. Men det ved man aldrig, inden man går i gang. Det bliver spændende at se, når jeg kommer hjem og redigerer det. Nu skal vi lige handle, og så skal vi hente drengene. Vi har virkelig fået samlet os en fredagskurv her. Og det er Henriks fredagskurv. Oh yeah. Vi spiste ikke kage i byen, som jeg lige nævnte. Men jeg fik da min cookie med hjem fra Lille. Det er jo efterhånden obligatorisk i min barsel. Vi har hentet Adam, og så er vi lige gået genbrug for at finde en hat til Henriks udklædning i aften. Ja, der er ikke så meget. Didi! Du var den sidste mand på holdet, vi skulle hente. Er det en finger på det? Skal vi hjem og holde fredag? Morningsmøffe. Henrik går og finder outfit, og vi skal prøve at male ham lige om lidt med sådan et eller andet. Men til dem, der har set The Walking Dead, så sagde Henrik lige, at Lucille. Hvis den der havde været Baddick, så kunne han have været Negan. Bedst! Han venter lige med at gøre sig helt klar til ved at spise, når han har været bad og sådan noget. Så han har sat mad over, og så imens vil jeg lige pakke en gave ind. Vi skal til min mors fødselsdag i morgen.
Og vi giver hende nogle sko og noget sådan noget fodpleje. Jeg har fundet det her mega fine kort til hende i Flying Tiger. Det sådan glimter lidt. Og et lille tip, som jeg også delte i min Instagram story, så havde de også de flotteste julekort i Flying Tiger. Så hvis I sender julekort, så prøv at gå derind og kigge. Jeg købte i hvert fald en stak med hjem. Må jeg godt være der serieutro i aften eller noget? Du falder alligevel altid i søvn, når vi skal se The Walking Dead, så kan du godt se det lige. Det er den største synd. Er det ikke rigtigt i parforholdet at se forud? Så har jeg jo slet ikke nogen chance for at indhente dig. Ej, jeg gør det heller ikke. Jeg skal finde ud af, hvad jeg skal se, fordi... Chick flick. Fra 90'erne. Ej, det kan jeg bare ikke. Jeg skal finde et eller andet at se. Det for, jeg tror... Jeg ved ikke, hvornår jeg sidst havde lige hjem en fredag. Altså, børnene er selvfølgelig, men de skal i seng. Så jeg er ikke sådan... At sidde og se en film alene, det har jeg gjort i meget lang tid. Jeg ser faktisk aldrig rigtig film mere, føler jeg. Men jeg har købt slik, og så skal jeg også se et eller andet. Ikke, det hører sammen. Jeg er jo sådan der type, der ude i mit skur har en boks med alt muligt ting til gaveindpakning og oppynt og tradition, sådan højtidsoppyntning og sådan noget. Så jeg har også alt muligt bånd hernede. For eksempel de her to. Det er sjovt, for jeg laver jo altid de der pak ind med mig i Vlogmas, hvor jeg pakker julegaver ind. Og hvert år, når vi nærmer os december, så skriver folk, hvordan er det nu, du laver de der appelsiner, du bruger til at pynte gaven, tørrede appelsiner. Og hver år er jeg nødt til at skrive, jeg har ingen idé, vi gør det bare. Men jeg tror i år, så skal vi prøve at følge en opskrift, fordi det er ikke altid, det går så godt. Jeg tænker egentlig også, at vi pakker den her ind, selvom den er pakket ind, men det er sådan måske ikke så personligt. Og så tænker jeg faktisk at putte det her på, for man behøver ikke altid, at det sådan matcher 100%, synes jeg. Sådan der. Vores navne fylder efterhånden en del, når vi skal skrive kort. Vi er en stor familie. Og faktisk, så har jeg jo afsløret noget halvt på Instagram og helt på TikTok. Omkring vores familie, som er ret spændende, noget vi glæder os til. Den bliver lidt større. Jeg er ikke gravid. Skulle jeg nok sige. Jeg er ikke gravid. Men der skal ske noget spændende, og jeg tænker også selvfølgelig at filme en vlog omkring det. Jeg tror, det bliver sådan... Det er om 2 ugers tid. Så. Vi glæder os virkelig meget. Møffe har forresten lært at kravle. Skal du vise det? Kom. Kom hen til din lille and. Det er bare så sjovt. Hun har det lige med at tage det ene bil for. Men hun kommer frem i verden, og det er det vigtige. Det gør smooth. Hey. Hej, skatter. Nu skal vi sminke. Jeg spiser slik imens. Det er fredag. Jeg er overhovedet ikke god til det. Men det er også lige meget, ikke? Det er jo bare... Gakker du meget. Okay, det er rimelig prolet der. Det er hyggeligt, Bob. Jamen, det er fint, jeg er hvid. Du er meget mere hvid på kameraet, end du er lige. Er det? Ja. Kan du huske dengang, dig og Patrick skulle lave Halloween, når går på mig og min? Er det Halloween? Ja, det tror jeg. Jeg bliver mere og mere bange, jeg ikke. I all turn. Du har virkelig set på mig. Dæmnøjeren. The final look. Ja, det er da meget sejt. Så er vi i gang. Jeg mangler lige at lave en afslutning på den her video, så det vil jeg lige gøre, så jeg kan få den op til jer. Jeg er rigtig glad for, at I har lyst til at kigge med, og det håber jeg, I også har lyst til at gøre. Ja, jeg er helt glad for at se med. Jeg håber, I også har lyst til at kigge med i næste uge, og så må I have det godt. Hej hej! Ramsom, ramsom, ramsom. Ramsom, ramsom.